har ikke flere år tilbage. Kun de her. Det er det sidste, jeg har. Og det er til dig. Hvis du også ligger vågen og lytter, så efter. Jeg græder ikke højt nu. Jeg græder stille indeni. Mit liv det er blevet så tyndt som en lagen, der er vasket for mange gange. Men jeg er her stadig med de tårer, der ikke falder forgæves. De er til dig, hvis du også har dem. Jeg vågner og tænker, er det i dag det stopper? Ikke bare fordi jeg vil, men fordi jeg orker mere. Jeg har ingen der spørger hvordan jeg har det. Ingen der ser jeg ikke spiser. Ingen der mærker jeg ikke sover. Jeg har mistet dem alle. Ikke fordi de er døde, men fordi jeg blev for tung at bære. Og nu bærer jeg mig selv alene med en vægt der bliver tungere hver morgen. Jeg græder sivet, jeg har det ikke godt. Men årene sidder fast i halsen som knogler, der er vokset forkert. Jeg er bange for, hvis jeg siger det højt, så bliver det sandt. Og så er der ingen vej tilbage, men at tie, det dræber mig også. Langsomt, en dag ad gang. Jeg græder ikke højt med. Jeg græder stille indeni. Men de tårer giver spillet, det bevis på at jeg stadig føler at jeg stadig er her. Og hvis du også har dem, så ved jeg vi er to der ikke er gået væk endnu. Jeg forestiller mig en dag, hvor jeg står op og det ikke gør lige så ondt. Ikke fordi smerte er væk, men fordi jeg har lært at bære den anderledes. Måske ringer jeg til min mor en dag, og hun tager den. Måske skriver en gammel ven, jeg tænker på dig. Måske jeg bare trækker vejret, uden at det føles som at synge glas. Jeg ved ikke om en dag kommer, men jeg venter på den. Med de tårer der ikke falder forgæves. De tårer så ærlig som muligt, uden at lyve som alle andre sange. Den er skrevet til at blive hørt af en person ad gangen. Den der sidder i mørket og tænker de samme tanker som dig.